God onsdag, god eftermiddag, velkommen til. I dag, der skal vi snakke lidt om spilcontroller. Fordi hvis der er noget, jeg ikke er god til, så er det Sony. Jeg er ikke god til deres. Jeg har faktisk næsten meget med Sony. Jeg har en spilkonsol med dem. Jeg har en controller. Jeg har et fjernsyn med dem, sjovt nok. Men det vi skal snakke om, det er controlleren. Fordi controlleren, jeg kan ikke finde ud af controlleren. Den er virkelig irriterende. Jeg kan ikke finde ud af den. Her er den. Den er meget gammel. Jeg ved det godt, jeg kan lige på at tænde lyset. Jeg kan se den bedre. Ja. Jeg kan også bare gøre sådan der. Derfor jeg sådan kan finde ud af en PlayStation controller. Det er på grund af, at de her to sticks, de sidder her ved siden af hinanden. Men på Xbox, der sidder den ene sidder der. Der sidder den her, den sidder heroppe. Og så sidder D-pad'et dernede. Og det er altså noget, jeg bedre kan finde ud af at sidde heroppe og styre rundt med bilerne. Så jeg kan selvfølgelig også godt finde ud af, jeg bare give den bedste til det. Og så knapperne. Den her controller, den er så det specielt designet med knapper. Og det er også en meget gammel controller. Den er helt tilbage fra år 2000 og... jeg tror 11 eller sådan noget. Og meget gammel. Og med den her controller, den knapper, de virker. Altså de er hårde. Men normalt på en anden PlayStation controller, de er ikke hårde. Det er de virkelig ikke. De er ikke hårde. Og det kan jeg sgu ikke finde ud af. Det er virkelig træls. Det er virkelig træls, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Og ja. Selvfølgelig, jeg kan ikke vise mit fjernsyn, fordi det står der, og jeg gider ikke optage det, fordi det er grimt. Ja, skål. Næste ting vi har, det er denne her. Det er en PSP, og for eksempel en af de ting, som du kan se her, og på sådan en controller som den her, der er de her knapper her, de her der ikke løse. Det er de på sådan en her. Og jeg vil lige prøve at se, om jeg lige kan vise jer her. De her to her, de er meget løse i det, men man kan stadig trykke på dem. Og det er en rigtig fed smartass, fordi der kan man egentlig bare sige, upti, så er den op der, putter disken ned i, og så har den rimelig stor skærm. Jeg tror det er en 16,15 tommer skærm. Det er en meget stor skærm, meget stor. I forhold til sådan en som en mobil, mobilen kan ligge herinde i. Det er altså bare fedt. Skal du se, kan den der? Ja, det kan den faktisk. Den kan lige præcis ligge ind i den her. Og den har selvfølgelig også, men den har så en analog stik, kun en analog stik her. Og så er den selvfølgelig nogle ting heroppe, nogle D-pad heroppe. Og så er den selvfølgelig de to bombes. Og så har den bagting, og alt muligt andet. Crap. Men ja. Nu kommer så det store spørgsmål. Kan jeg godt lide Sony eller PlayStation? Jeg kan godt lide Sony PlayStation, fordi jeg har selv en inde i stuen. Og ja. Det kan jeg rigtig godt lide at spille på. Men jeg er altså mere til Microsoft, fordi det er både computer, Xbox, telefon, alt muligt crap de har lavet. Også fjernsyn har de også lavet, hele lortet. Det derfor er jeg faktisk til lige ting. Jeg kan bare ikke finde ud af at spille med de forskellige ting. Så ja. Der kommer faktisk en senere video ud her i aften, der er lidt info om mig, hvis I har lyst til at se den. Så ja, vi ses alle sammen. Håber I nåede videoen. Hvis I kan også give et like og abonnere til min YouTube kanal for at få flere videoer. Det her, det var God Eftermiddag showet. Jeg takker af Danmarks eneste radiovært på YouTube og jeres yndlingsvært, Patrick. Hej.